En hovedreguleringsdato er den reguleringsdato, som nye medarbejdere bliver sat ind på, når du opretter dem. Hovedreguleringsdatoen må højst være 17 måneder gammel, og den skal have en aktiveret generel prisliste tilknyttet. Du skal gå i basis, pris og medarbejdere, opret prisliste. Tryk på ny og indtast datoen og grunden til, at du regulerer. Tryk på gem, og så på aktivere med fluebenet og sige ja. Tryk på knappen kompletter. Det sikrer, at alle medarbejdere er på. Hvis der er nogen, der mangler en priskategori, kan du indvælge den her, og du kan også ændre priskategorien på en af de eksisterende. Når listen er, som den skal være, så lukker du den. For at sætte datoen til at være hovedreguleringsdatoen, skal du trykke på kalenderen her og sige ja. Nu er du klar til at oprette den generelle prisliste. Det er nok at indsætte en enkelt medarbejder på den, inden du aktiverer den.